Ja. Hvad er det, sådan, vi har i gang i sådan, generelt som produkt? Altså lige nu er vi jo i gang med sådan at lave et eller andet projekt, hvor vi fokuserer på Viborg, finder ud af, hvordan vi kan tage forskellige vinkler ind på Viborg og Viborgs historie, vil jeg mærke. Altså for eksempel også, vi er i gang med at lave sådan en lille format, sådan en lille, hvad kan man sige, sådan landskabsagtig plan ud af pap, for at vise sådan Viborgs bjergeareal og sådan noget. Altså man kan se det der topografiske kort, der er bag ved mig, der viser ligesom, hvor det går nedad og hvor det går opad og sådan noget. Og det vi tænker selvfølgelig ved at lave noget pap. Og så vil vi bruge projektoren til at vise, hvordan byen ligesom er opstået i løbet af den her periode. Altså vi vil gå helt tilbage til middelalderen og se, hvordan det startede og hvilke handelsveje, der ligesom har været grundlagt til. Så det er for eksempel den vinkel, vi tager på det. Okay.